du siger, at det er en freaking fremmed pige, hvad fuck vil du da ind? Det kan ikke bare gå og sige sådan noget. Det er fucking uhøfligt. Camille, er det dig? Det var hårdt at miste ham. Der var en gang, hvor folk gik på toilettet for at lægge en lort. Jeg er bange for, at jeg nok aldrig kan vende tilbage til dig. Jonas, hvor var det egentlig, du gik hen? Jamen,